Okay, hi guys, i dag så skal vi lave spicy nudler med Pringles, som der er med kinesisk landet. Jeg er lige glad, så lad os begynde. Nu putter vi den lige i. Let's go. Let's go really creamy. Nu lader vi lige vandet ud. Nu tager vi nogle krydderier i, hvis jeg kan finde ud af det. Fuck. Ja. Så lige det der stærke noget i, ikke for meget. Lidt mere. Tror det. Mixer vi det. Stop. Okay, nu skal vi lige bruge smag her. Det var det fint. Skal jeg have lidt crunch ind i det her. Now I'm mixing. Okay, nu tager vi det bare ind. Ja, det er bare min søster, fordi jeg kan ikke finde ud af det. Good milk. Det der er sådan, du laver nudler. En tror jeg, der ser bedst ud. Det der er min søsters. Det der er min. Rate noget i comments. Taste test. Det der. Master. Like and subscribe. Please.